Dette er et podcast omhandlende bestemmelse af saltindhold i forskellige vandprøver, lavet af studiegruppe 6. Når to vandige opløsninger med frie ioner går sammen, går de tungtopløselige ioner sammen og danner et fast salt, som ses ved bundfald. Dette kaldes en fællingsreaktion. De letopløselige ioner, som ikke indgår i fællingsreaktionen, kaldes tilskuerioner og skrives normalt ikke med i fællingsreaktionens reaktionslinje. Teorien bag forsøget. Når de to vandige opløsninger blandes under titreringen, vil sølvionerne og kloridionerne automatisk gå sammen og danne tilskuerioner. Denne ionforbindelse har en negativ overflade på grund af et overskud af kloridioner. Denne overflade tiltrækker så de positive sølvioner. Når der så er dannet en positiv overflade, tiltrækker den så endnu flere kloridioner. Dette skift mellem positiv og negativ overflade fortsætter indtil at der ikke er flere kloridioner. Når dette sker, vil ionen IN- fra indikatoren tiltrækkes af den nye positive overflade. Forbindelsen giver den røde farve. På den måde kan man se ækvivalenspunktet ved at aflæse milliliter på pirat. Til forsøget bruger vi følgende materialer og kemikalier: pyrettestativ, pyrette, guldpipet, konisk kolbe, trakt, magnetomrør, saltvand fra fjorden, sølvnitrat og indikatoren 2,7 dichlorfluorizin. Starter med at putte 2 ml saltvand i guldpipetten og ned i den koniske kolbe. Guldpipetten bruges for at være helt præcis. Her fortynder vi saltvandet med demineraliseret vand. Her behøver vi ikke at være helt præcise, fordi at stofmængden af natriumklorid altid vil være det samme. Vi tilsætter 10 dråber af indikatoren 2,7 dichlorfluorizin. Indikatoren giver opløsningen den gulgrønne farve. Vi fylder nitrat i bretten til lidt over 0 ml streng. For at være helt præcise, lukker vi sølvnitrat ud af piretten til præcis 0 ml streng. Først starter vi magnetomrørene, som ses under den koniske kolbe. Den får den lille magnetpind til at rotere. Dette gør vi for at sikre, at der hele tiden er lige stor koncentration overalt i opløsningen. Så begynder vi selve titreringen ved at tilsætte sølvnitrat. Vi gør det forsigtigt, til farven af opløsningen skifter til rød. Vi kan nu aflæse ækvivalenspunktet på piretten. Under titreringen reagerer sølvionerne med kloridionerne og danner sølvrød, som er et bundfald. For at finde stofmængden ganges sølvnitratens koncentration med dens volumen. Sølvnitrats molære koncentration er 0,05 og dets volumen er 12,7 ml. Da sølvionerne reagerer 1 til 1 med kloridionerne, er stofmængden af kloridioner det samme. For at finde den oprindelige koncentration af kloridionerne divideres stofmængden af kloridionerne med vandprøvens volumen 2 ml. For at finde masseprocenten skal vi først have fundet massen af kloridionerne, molekylmassen gange stofmængden lige med massen. Derefter skal vi bare bestemme masseprocenten, som er 1,86%. Vi har fundet ud af, at der ved Rosenvold Strand er ca. 1,86% salt i vandet, og at der ved Juelsminde Strand er ca. 1,84% salt i vandet. Ud fra det kan vi konkludere, at der ikke er særlig stor forskel på saltindholdet i vandet ved Rosenvold Strand og Juelsminde Strand.